Hey YouTube. Lol. Jeg kan godt vide, hvad det her var, men det finder vi vist aldrig ud af. Nå, men vi er tilbage igen. Og det er ret. Jeg smed jo alle mine ting ind der. Så dem sætter vi lige på plads igen. Vi var i gang, vi har noget refined iron der. Jeg ved altid ikke, hvad vi var i gang med. Vi har jo den her med. Der var det. Vi skal jo lige prøve noget her nu. Sådan. Jeg ved egentlig ikke om I kan, jeg kan ikke huske det, men jeg tror hvis det ikke, at I ikke kan se min min FPS fra Fraps af nede i hjørnet. Men vi skal lige starte noget tid også. Det er nat udenfor, åbenbart. Og det burde gerne generere en masse strøm det der, men vi sover lige lidt. Lol. Skal vi så se. Nå. Den er færdig. Den der tager jeg lige her. What the fuck? Vi tager lige rydder lidt op, så alt det der skal bare lige smides ud. Tre blomster og så. Det jeg faktisk vil have, det er sådan en der. En circuit. Ja, der. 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 Og der. Den har lige råd til. Kan vi så ikke også lige opgradere den engang? Det kan jeg bare ikke lide at gøre det der. Og se hvor alt det er mister nu. Jeg er den så heldigvis færdig, men hvis ikke, kunne jeg virkelig ikke lide det. Godt. Også. Og jeg ved jo til fucking det. Hvis vi nu lige går langt ned her, at den her den kan tage obsidian op. Og kan se der miner også meget hurtigt. Men også. Og i min sidste video der failede jeg lidt. Eller, jeg failede jo reelt ikke, men i den sidste video, der gik mit headset ud. Så de sidste, jeg tror det er de sidste minutter eller et eller andet sekund, det failede lidt, fordi at min mikrofon gik død. Men det er sgu ikke så meget, det er sgu ikke så vigtigt. Det mest vigtige er, at jeg ikke glemte lyset. Sølv. Nej, det er sgu tænde.
fuck nu. Så nu gider jeg ikke det der. Hold da, der er meget. Det er så sølv. Nej, sølv det var de, ja okay, sølv det var de tre andre tre, der er to. Skal vi så også lige tage det kover her også. Faktisk syg, som jeg faktisk glemmer min Minecraft-serie også. Men den skal jeg sgu også nok få på køre igen. Det skal I sgu ikke være bange for. Godt så. Kom nu op, din hov. Ind med det der, ind med det der. Og se, den der er ikke den. Den der vil vi heller ikke have. Det gider vi simpelthen ikke have. Hvor der fuck er det endt helt der? Hvor meget strøm? 13.000 igen. Så vi så går herned og kigger lidt. Hvis vi nu lige får fat i noget mere marble. Jeg ved godt, det er spild af strøm. Vi kan også bare lige gøre sådan der. Men så tænker jeg lige, skal vi ikke lige gå og hente noget lys? Og jeg regner med, at jeg har hentet spillet Amnesia, som jeg vist har fortalt. Og det, jeg venter bare lige på, at jeg kan komme i gang med at optage det. Og så skal jeg prøve den nye slinder. Nej, jeg vidste det der. Det der vidste jeg så ikke lige. Der er bare lige lidt langt dernede. Okay, der er guld der. Shit. Den her ikke her, det er så til det der. Ja, okay. Kæft, der er meget. Der skal vi sgu ikke lige ned forløbigt. Og jeg regner med at lige nogensinde går derned. Og indtil videre er min skole faktisk også rimelig kedelig. Der er ikke så meget sjovt ved den. Så jeg håber snart, der sker lidt mere spændende. Og forresten, det der gider vi ikke have. Det eneste, der lige er for det mest i de uger her, det er, at vi lige får udleveret alt det, vi skal have. Bøger og alt sådan noget pisse, der vi ikke engang fået udleveret alt endnu. Og så har vi også fået nogle trøjer og alt muligt også. Skal vi se, om vi kan komme i tanke med. Vi har fået nogle trøjer fra, at skolen skiftede navn, fordi det blev til en fællesskole nu. Så er de jo så skiftet navn og alt sådan noget pisse. Så vi har fået en t-shirt alle hele skolen, hvor der står navn på skolen. Og det er sgu meget fint nok. Jeg er sådan set ligeglad med det, så. Og det er vel også egentlig mange andre, der er skolen, bare skifter navn og alt det der.
Det er det samme, vi har fået udleveret, fuck er det hedder. Trafikvester også. Eller hvad fuck I kalder dem. Til alle dem, der cykler. Den skal vi åbenbart bruge, når vi cykler. Det er sådan, wow, jern. Det er sådan noget plat, noget skolen har valgt. Fordi de er pisse grimme. Wow. Men det er vel heller ikke, jeg er vel ikke den eneste, der synes sådan noget. Hvad fuck var jeg skulle sige? Helt glemt. Nå jo, at jeg har aldrig set grunden til, at hvorfor man skulle bruge sådan en trafikvest ting, der er pis der. Fordi de gør ikke andet, end man ser grim ud, synes jeg. Og så man ligefrem bliver tvunget til at bruge det, ikke? Men det er vel noget af skolen, hvis det er mig. Det er sådan noget pis. Shit, jeg fik chok. Man kan formode, der er vand lige herinde. Så I kan da skrive ned i kommentarerne, bruger I selv sådan noget, når I cykler? Trafikvesten, når I cykler? Fordi jeg synes helt bestemt, at det er det grimmeste nogensinde. Og det har ikke hjulpet en skid, hvad jeg har fundet ud af. Og derfor bruger det heller ikke alligevel, så... Stack, wow, holy shit. Hvordan fuck er det i rød, man laver de der? Ja, okay. Fordi så vil jeg nemlig gå op og bygge et hus, når jeg lige har fået et... Skal vi så ikke sige to stack mere? Vi skal op og have fået etableret en marke. Fordi jeg skal bruge masser af mad. Og det får man jo kun på en måde. Jeg skulle lige til at sige, fuck dig, der er også et hul lidt der. Det var der så ikke. På mejle kan jeg høre en masse... ...kriden kratten herinde af. Lol, er der også marble her? Jeg ved ikke, om I kan se noget. Men det kan I nu. Er det hernede alt det land, det kommer fra? Det er det nok. Så vi prøver at se.
fuck væk, man. Au. Au, har vi fået det stack, vi skal have? Au. Jeg kommer aldrig ned her i live. Bare lige se, hvor langt ned er. Shit. Og så er der bare lyde og alt sådan noget pis nu. Mister jeg et halvt... Wow. Hjerte, så er jeg død. Derfor er jeg mega forsigtig. Det er faktisk sjovt, at når jeg optager de her ticket-episoder af, wow, så hvad skal jeg til at sige? Så er jeg faktisk bange, hvis jeg skal sige ændre mig ind. Godt, hvad siger vi så til, at vi lige bruger de der 35 stykker ting her for at komme op herfra? Nej, det sker sgu bare ikke, det der. Nå, men når jeg optager ticket-videoerne, så har jeg altid en, jeg mangler at få udgivet altid. I går, i forgårs, der fik jeg endelig alle udgivet. Det er jo bare fedt som sådan, jo. Fjern dig nu. Ja, giv mig det der. Lad nu være med at skubbe. Skal vi lige have hjelme på igen? Men så mangler jeg heller ikke meget nu. Godt, så. Ind med alt det der pis her. Kul ind med det. Den der tager vi lige med for en sikkerheds skyld. Så bygger jeg bare lige fundamentet. Skal det ikke være her måske? Jeg ved godt, det larmer lidt det her, men det skal jo ligesom gøres.
skal vi ikke gøre det? Jeg ved faktisk ikke helt. Vi kommer i tanke om, vi skal rykke hele det der stillads der, ja. Så kunne man jo reelt godt fjerne dem der. Hvor har vi med? Vi har det hjørne der. Og der. Så man så lige godt er, at man bygger en dør der. Så være trægulv. Mm. Det her skal jo så være udenfor. Og den der fjerner vi skal også lige. Vi skal lige se, hvor lang tid vi har optaget. 21 minutter. Sådan. Så i næste episode, der hugger vi, går vi ud og hugger alle træerne. Sygt. Men jeg vil lige prøve en ting nu. Vi skal alligevel have fjernet alt det her, så... Men det bliver et stort projekt, jeg begynder på nu her. Som I nok kan se. Selvfølgelig ikke fik den der med, så det gør vi nu. Og så flyver vi lige trægulv på, og så er det det.
Det er så den tredje fejl, det her. Så kører det sgu. Undtagen lige der. Så er de 6 3 vi stadig har, mand. Men så har vi så også til ovnetagen. Så det vi simpelthen gør nu, vi går ind, smadrer du og slår den dim. Så vender vi os om, smadrer du den der. Tusind. Ikke mere. Mister den. Ja. Wow. Vi kan ikke lorte på det her. Generator. Her vil det så batterier. Dem har vi 6 af. Jeg ved så ikke, om vi skal vente med at sætte dem. Nej, vi kopierer bare jern, hvis vi egentlig skal det. Vi kan lige så godt få det. Nej, vi ender. Der er også gået en halv times tid. Så jeg siger, luk down. Vi ses sgu en anden gang. Ha' det godt, YouTube. Bye bye.